Vi ser her lys, der sendes mod et gitter med 2 spalteåbninger, og vi vil herefter se, at lysbølgerne de udbreder sig i et kuglebølget mønster, og som herefter skaber det her ringformede mønster, hvor de her kuglebølger spreder sig mere ud fra, og derefter bliver større og større. Og hvis der kommer sådan en mønster fra den ene spalteåbning her, så vil der altså også komme det fra den anden spalteåbning her. Og det her det vil altså skabe enten konstruktiv eller destruktiv interferens. Og det her det afhænger af, om man har bølgetoppe eller bølgedale, som mødes, hvor det enten er en bølgetop, der møder en bølgetop, eller en dal, der møder en dal, eller om det jo er en top, der møder en bølgedal. Når man udsender den her planbølge, vil der altså være vinkler, hvor der aldrig vil komme til at opstå destruktiv interferens, men hvor der altid vil opstå perfekt konstruktiv interferens. Og i den her interaktivitet, der er det muligt at ændre både bølgelængden, som ses her, af det indskudte lys. Samtidig er det også muligt at ændre D, som er gitterkonstanten, og det ændrer altså længden mellem de 2 spalteåbninger. Retningerne for konstruktiv interferens, det er allerede indtegnet i form af første orden og anden orden. Og dem kan vi altså finde ved hjælp af gitterformlen, og samtidig kan vi vise, at vinklen den ændrer sig både ved at flytte på bølgelængden, men også gitterkonstanten. Da de her vinkler de både ændrer sig ved ændring af bølgelængden og gitterkonstanten, betyder det altså, at de her 2 ting har en stor indflydelse for, hvilken retning der er en konstruktiv interferens. Vi har nu tilfældigvis den rigtige retning, som ses her, hvor vi tager udgangspunkt i den ene spalteåbning, så tager vi udgangspunkt i den her, hvor vi har første orden, som ses her. Vi kan så ud fra det her udregne vinklen fra 0. orden op til første orden ved hjælp af gitterligningen, som vi ser ud som følger. Vi ser her gitterligningen, hvor det er sin til phi lige med n, som er orden, gange lambda, som er bølgelængden, og divideret med d, som er gitterkonstanten. Og det jeg så vil give et eksempel på her, det er, hvordan man kan udregne phi, som er altså vinklen fra f.eks. 0. orden til første orden, ved at omskrive gitterligningen til sin i minus første, til n, som igen er vores orden, gange lambda, divideret med d. Og ud fra vores interaktivitet, der antager jeg så, at vi selvfølgelig tager fra 0 til første orden, hvilket betyder, at n er lige med 1. Og vi så tager lambda til, at det har en bølgelængde på 650 nanometer, og hvor d har en gitterkonstanten er til 1000 nanometer. Og det vi så gør, det er, at vi indsætter vores tal i den her ligning, hvor vi så kan udregne vinklen mellem 0. og første orden. Og det udregner vi til 40,54 grader. Og ja.